Så jeg er lige landet i Bangkok i mit nye hotel og hjem på de næste par måneder. Og det er utroligt svært at gengive, hvad jeg oplever og hvad jeg ser. Men jeg vil prøve at stå ud i mit badeværelse. Jeg er lige en runde, en tur, og bag mig kan I se spejlet. Jeg tager jer lige på en tur rundt i mit værelse. Så det her. Det er så hotelværelsen, som jeg skal bo på de næste par dage, indtil mit rigtige suite er klar igen. Den er ikke klar endnu, men har så dejligt. Jeg har selvfølgelig allerede tændt op i fjernsynet og overvejer, at nu skal jeg bare lægge mig til at sove og slappe af. Og nu skal I se noget interessant. Jeg kan ikke sove og slappe af lige nu, for det er lige uden for mit hotelværelse. Er der et bryllup? Et rigtigt thai bryllup. Få lov til at være med og sprøve sneak peek'et. Se, hvad vi kan få ud af det. Meget interessant. Jeg ved ikke, om I kan se noget for et indtryk af, hvad der foregår. Au. Tror bare. Smukt. Og de har sådan en vaskeægte karaoke-stemning. Der er en musiker, eller to musikere, en pianist og en violinist, der spiller til det her bryllup. Det er bare smukt og dejligt. Jeg skal nok holde jer opdateret om mine daily doings in Bangkok.